de beskyttelsesbriller på. Du må ikke holde den i hånden. Gå nu væk derfra. Du skal jo holde afstand. Du må ikke gå tilbage til en fuser. Vær dit barns rollemodel. Tag ansvar for dit liv. Fyrværkeri er flot. Men det er farligt. Brug altid beskyttelsesbriller. Køb aldrig ulovligt fyrværkeri. Hold aldrig tændt fyrværkeri i hånden. Hold altid sikkerhedsafstanden. Gå aldrig tilbage til en fuser. Det er farligt. Tag nu ansvar for dit liv. Vær dit barns rollemodel.